vagterne forbi. En solgt narkotika, og så var der 9. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5 med rygmærk på. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, og så en baglås og slå. 2 smadrede fjeset på en motorcykeltyv. Det var der vidner på, og så var der 7. En slog en Christianit. Nærmest per refleks. Han var forklædt betjent, og så var der 6. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5 med rygmærk på. Der var 6, der var fri, hvis de 4 de 10 spillede kort baglås og slå. En kunne ikke forklare, at der i hans hjem stod 32 fjernsyn, så var der 5. En skød en mand, fordi han var fra Algier. Det så en journalist, og så var der 4. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, og de kørte med rygmærk på. Mens de 6 sad i fængsel og solgte lidt hash, for tiden kunne bedre gå. At bære nylonstrøm er en god idé. En røvede banken uden, så var der 3. En blev sat fast, fordi ud fra Knippelsbro smed han sin ekskons fyr. Og så var der 2. Der var 1, der var 2, der var frie som fugle og kørte med rygmærk på. Mens de 8, der ventede på dom, solgte narko og bankede deres medfanger blå. En tænkte sig ikke om, brækkede begge ben på en civilbetjent, og så var der en pokker har så travlt, han besøge må. Alle de viner, som han har navne på. Og da retten blev sat, og man vidner kaldt frem, var der ingen, der gav sig til kende. Så alle fik tiltale frafald, og så var der 10 glade rocker igen. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5, som blev sat fri. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, der var 10, som vi kaldte.